er ødelagt. Ja. Og vi kan selvfølgelig også bare tage legetøj, for det... Jeg skal læse en historie. Du skal jo læse svært, hvis I pose. Det er i samme pose. Tingene kunne I bare heri. Nå, ja, jeg sad bare sådan og tænkte, at jeg ville smage. Jeg har jo smagt godt. Nej, det er også væk. Hvad skal jeg så foretage mig? Tag med legetøj. Der skal de her her i, så børnene sprikker ikke ødelagt. I skal ikke bruge dem. Nej. Det var da en vandkant. Du skal da tage ballonen væk. Ja, så er der min. Men den kan ikke komme med. Den du skal have snaps om. Det skal vand. Oliver, vi er ikke så meget. Det gør du heller ikke, for det er store mellemting. Jo, så prøv lige at høre her. Nu er der hvide sild, og der er røde sild. Og så er der en stor fiskeflet til hver. Og vi skal lige have den der lille rundt. Og de halve dernede, det er nogle ekstra, som jeg har købt til børnene. Fordi der er en stor hel til hver. Fordi jeg ved, der er nogen, der ikke spiser hvide sild og røde sild. Det er derfor, jeg har købt nogle ekstra fiskefler. Og så er der så makrel også. Og når vi har fået det, så bliver der noget smørbrød. Og noget ost og sådan noget. Ja, men det var mere for at... Og så går vi hjem. Ja, går du hjem? Hvad? Du står sådan. Annie, skal du i køkkenet? Der står et glas, hvor jeg lægger den her lige som en lille glas. Det er jo bare ikke, så nu skal I bare tage dem der. Ja, det går sgu blive møllepoliti. Jamen, så værsgo. Ja.